Skal vi herover. Mange unge kvinder føler sig så utrygge i nattelivet, at de har valgt at bevæbne sig med f.eks. en kniv eller en peberspray. Ifølge en undersøgelse så går hver 6. unge kvinde med ting i tasken, de kan bruge til forsvar. Rikke Gryberg til sin venindes polterappen her i Nyhavn. Men det er ikke altid lige sjovt for Rikke at være kvinde, når hun går i byen om natten. Og derfor kunne hun godt tænke sig noget, hun kunne forsvare sig med. Våben, det er jo voldsomt, ikke? Men altså, jeg vil sige det sådan en peberspray. Mine nøgler for eksempel, dem har jeg altid enten inde i hånden, når jeg går hjem, eller i en nøglekæde, så man har en eller anden måde at kan forsvare sig på, som er lovligt at have med sig. Men var det lovligt, så ville jeg da gerne have et eller andet med. Har du en peberspray? Det har jeg ikke, fordi det er ikke lige det, man må have, men altså, hvis det var lovligt, havde jeg. Rikke Gryberg er langt fra den eneste, der føler sig så utryg, at hun har lyst til at pakke ting som peberspray, strømpistol, kniv, nøgler eller skruetrækker i sin håndtaske. Ifølge en rundspørg, som Berlingske Research har foretaget blandt 847 kvindelige studerende, så bærer hver 6. unge kvinde rundt på en eller anden form for våben i nattelivet. Og undersøgelsen overrasker politiet. De undersøgelser, vi har lavet, det viser ret faktisk, at over de sidste 3 år, der har der været et fald i antallet af sager med sigtet med våben og unge piger. Så det harmonerer ikke helt med det, som undersøgelsen den viser. Men vi er selvfølgelig opmærksom på det, det er klart. Her i Allerød Jiu-Jitsu Klub bliver unge piger undervist i selvforsvar. Men lederen af klubben, Jens Erik Rasmussen, kan ikke anbefale, at pigerne tager våben med, når de går ud. Nej, jeg tror tværtimod, det er en falsk tryghed, de får. Det er kun James Bond-film og tilsvarende, hvor det altid lykkes at forsvare sig mod knive, pistoler, kæder og alt muligt. Harens selvforsvar at løbe, det er jo nogen, der måske betragter som fight, men det er stadigvæk ekstremt effektivt, og det forsøger vi at lære dem som den sidste løsning, eller den første løsning faktisk. Og det er en holdning, som de deler hos politiet. Den sunde fornuft, den råder jo altid. Opfordringen er at lade våben, uanset om det er en dreng eller pige, ung eller gammel, lad den ligge hjemme. Det hører ikke til nogen steder, hverken i nattelivet eller andre steder. Og så brug den sunde fornuft, når man færdes ude på gader og steder. Men det er ikke en opfordring, der får Rikke Gryberg til at ændre holdning. Altså en peberspray er egentlig rimelig ufarlig, så man kan sige, det er jo mest til at skræmme den, der vil gøre noget dumt, ikke? Ha' det godt, vi vil smutte i byen. Og det er faktisk ikke svært for kvinderne at skaffe en peberspray. De kan nemlig købes fuldt lovligt lige syd for den dansk-tyske grænse, som vi skal se her. Den klæbende, olieagtige peberspray er lovlig at købe og bruge i Tyskland. Den bruges af unge tyske kvinder og er med til at gøre deres tur i byen mere tryg. Jeg føler mig bare sikre, men der kan ske en masse ting, og så, selvom jeg ikke brugte den endnu. I din omgangskreds er du så den eneste, der bruger sådan en? Nej, altså mange af mine veninder har det. Peberspray kan købes i grænsebutikkerne og kan snilt lægges i indkøbsvognen sammen med dåseøl og Nutella. Kalles grænsebutikker har haft et salg på mere end 5.000 dåser peberspray årligt, og det er da fristende at smide lidt beskyttelse ned sammen med dåseølene. Ja, hvis jeg tager i byen uden min mand med veninderne fra skolen, så ja. Hvorfor? Fordi jeg føler mig utryg der, hvor vi bor. Hvis jeg går alene, og hvis jeg går alene om aftenen. Så det kunne jeg godt tænke mig, men jeg gør det ikke. Hvad er det, der afholder dig fra at købe en? At det er ulovligt. Kalle er en af de butikker, der er ved at udfase salget af peberspray. Hej, det er Tove. I mange andre af de danskervenlige grænsebutikker kan man stadig købe sin tryghed på dåse. Det er her ved grænsebutikkerne, danskerne køber deres peberspray. Butiksejerne er ikke glade for at udtale sig til tv, men de siger, at det primært er forældre, der kommer her for at købe pebersprayene til deres børn. Og der skal der heller ikke peberspray med hjem til Farum. Og den tager du ikke med hjem? Nej, det er ærligt nej. Det gør jeg ikke. Og vi lader også pebersprayen blive i Tyskland.